Altså i starten af vores forhold var jeg jo ret imponeret over, hvor visionær og klog han var, og om alt fra greenwashing til Oliver Bjerrehus. Altså det faldt ned hurtigt. Fandt ud af, at han bare gentog ting, som han havde set på DR. Hvis du godt til Zalando har lavet deres eget klimamærke, altså sådan, så de sælger tøj, som de selv synes er klimavenligt, er det ikke langt ud? Når der kommer et nyt P3-afsnit, så smider han alt andet til siden. Det skulle lige meget, om det er curlingklubben, eller om det er et eller andet datingprogram. Han spiser sgu det hele. Yes, så er den snart hjemme nu. Der er kommet et nyt afsnit af Stories for millioner. Mener du det? Kan vi ikke lige, vi tager bare lige en tænkepause, så kan du også lige tænke over, hvad du vil næste træk skal være, ikke? Men en ting er jo kvalitetstid, når andet er alt det praktiske. Hej! Hallo! Seriøst? Hvad er vores vasketid? Jeg var faktisk på vej ned, vasken, men så matchede den Mælkevejen. Du er for meget, mand. Og der er jo heller ikke meget romantik tilbage i vores forhold. Altså, han vil jo hellere sidde og se nogen snakke om at have sex, end selv at have det. Har du lyst til at komme ind og putte lidt? Hej skat. Jeg kommer lige efter at have set det her, ikke? Gå ind og læg dig, så kommer jeg om lidt. Please, hvis der er nogen derude for B3, der kigger med, så tag ham ind som praktikant, så han kan dyrke sin interesse der, i stedet for herhjemme. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan holde til det her længere. Jeg tror også, I vil være et bedre match. I hvert fald bedre end os.